som vi er i gang med at lave for tiden, det er, at vi er i gang med at lave en Donkey Sound-plade. Er det billede eller video, jeg kan se? Det er ligesom alle mulige gamle tracks, vi har haft liggende på vores harddisk i lang tid. I aften laver vi en tune, hvor vi alle sammen er med på. Hvad kan du? Hvad kan du? Jeg kan ikke tusse. Vi burde helt sikkert have gjort det før, men nu gør vi det alligevel i hvert fald. Jeg har en idé allerede til noget melody. Kom, det er det mest monkey keyboard i verden her. Hvad fanden skal der ske nu? Bland tre salater. Og koster ingen penge. Er det fedt? Du skal ikke blande nogen salater. Du skal ikke blande salater. Okay, det er for meget, det er for meget, det er for meget. Men hvad har du af gypsy key? Hvad er fedt? Giv mig et eller andet nyt. 12.000 mand, slap af. Dazzle me. Sig en ny, jeg skal på. M1, er det den, du disser, ikke? M1? Jo, den er måske lidt ordentlig. Er det ikke rigtigt? Du brød på det. Bland tre salater. Betal kun for to. Bland tre salater. Mm-hmm. Olga. Olga. Hvad er Olga? Olga, den er fed. Den er sindssyg. Lad os prøve den. Uff. Det er som at være i Rusland, ja. Det kan godt være, du ikke nok mand til den der Olga der. Den hedder Cyklop. Den kan godt nok ikke tage kortere på, men den er rimelig sindssyg. Tror du, det er mand nok til at håndtere den? Ja, det kan godt være. Det kan nok bare have en beast. Det kræver virkelig, at man sætter den på plads. Ikke? Man kan ikke styre den sådan noget. Fedt. It's a beast. For satan. Ligger der toner i B'en? Ja. Ah. Så det skal jeg på at ramme den med næsten? Ja. Og de svære? Ja, vi er her. Det er en F-ord. Får man lave lidt pause i den? Ja. 1, 2, 3, 4. Okay. 3. Fire. Bad okay. Kua. Jeg skal sidde her og drikke lidt. Så kører vi. Fuck det der. Nu er vi på. Abefar, er det sådan her? Er det sådan her? Åh, oh, nu er det helt med. Nej, den skal komme ind. Okay, før. Dunk-dunk-dunk. 3, 4. Det var fugling igen. Var lidt mere bossmand. Kyllinger skal danse her i aften. Sig farvel til præsten, før du drikker saften. Lad de dunke drikke under resten. Og entusiasse. Thompson er ready, freshen er parat. Kakker starter festen i en fart. Far, far ruller der, vinder der og jugger der. Vi vil se dig vejen, baby. Er der jeg din, du lager på den.